alle sammen. Det er den mandige el her, og velkommen til episode 25 fra Matrix-serveren. I det her afsnit, der skal vi lidt videre med hesteshoppen. Jeg har fået bygget hestespeedometer, siden vi sluttede sidst. Men, jeg vil jo gerne pifte det lidt op. Og der kunne jeg godt bruge noget brun farve. Så vi smutter lige over til Saki og ser, om vi ikke kan få fingrene i nogle kakaobønner. Jeg så i hans sidste video, at han havde fået sat en kakaobønnefarm op. Og den skulle ligge heroppe et sted. Så vi skal op ad det her fancy lille, hvad det hedder, vandfald elevator ting. Så det giver vi da lige et skud. Og så må vi se, om vi kan finde vej. Det kan vi. Det er lige herhen. Men det ser da ret fancy ud, det her. Jeg synes da, Saki har gjort et rigtig godt stykke arbejde her. Hvad står der her? Saplings. To lige et par jungle saplings. Yosha. Okay. Og så sætter han lige et par diamond boots. Ja, ja. Der kan man bare se. Søde Yosha. Søde Yosha. Lad os se en gang. Her har vi hans kakaobønnefarm. Og jeg kan høre, der er noget slime til det. Men det er jo nok, fordi der er noget ovenover, hvor han ikke har bygget. Lad os se en gang. Vi prøver at høste. Sådan. Og vi samler nogle kakaobønner op her. Og skal vi lige replante. Således. Det er en meget smart farm, han har her. Men som han også selv siger i sin video, han tvivler på, at han nogensinde får brug for alt det her. Men så er det jo godt, at resten af os på serveren lige kan låne lidt eller få lidt. Så kommer det jo alle til gode. Og der er hjernedødt mange. Ved du hvad, vi tager dem alle sammen med, fordi jeg ved faktisk ikke, hvor meget jeg skal bruge. Jeg tvivler på, at det er dem alle sammen, men så har jeg da lidt, hvis jeg skulle få brug for noget senere hen. Yes. Jeg kan egentlig meget godt lide det her. Det synes jeg ser ret fancy ud. Ja, og så lige ned det her lidt kloaklignende noget, uden at jeg mener det på nogen grim måde. Jeg synes, det ser rigtig fint ud. Så ja, ikke dårligt. Nej, men lad os komme, eller vent lige. Jeg skal egentlig bruge noget uld. Jeg tvivler på, at jeg har særlig meget uld. Jeg mener vist nok, min kæreste har fanget nogle får til mig. Ja. Dem kunne vi jo breede lidt. Jeg tror, jeg har 4 lige nu. Og jeg skal jo bruge noget uld. Så det må vi lige se på en gang. Så må vi over hente et par sakse, eller hvad det hedder. Eller bare et sæt sakse. Ja. Og har jeg noget? Yes. Der var en, der sagde, el, du har en fejl der. Og jeg sagde, nej, det har jeg ikke. Men det er du bare for at drille dig. Yes. Jeg har godt set den før. Jeg har bare ikke givet retten. Jeg har ikke haft nogen fliser på mig. Men nu havde jeg lige tilfældigvis nogle fliser på mig. Og så fik vi rettet den. Lad os se. Snow. Der er noget uld. Kan man egentlig genfarve uld? Lad mig lige prøve at se. Det kan man nok ikke. Men vi kigger lige en gang. Lad os se. Vi gør sådan der. Nej, det kan man ikke. Hvis det selvfølgelig er sådan, man gør. Lad os se en gang. Jeg kan jo lige prøve at gøre sådan der. Og nej, det er ikke sådan, man gør. Skal vi lige. De skal nok laves om til dig først. Lad os se. Jeg har aldrig rigtig lavet det om til dig før. Så vi prøver en gang. Er det her? Jeg ved bare ikke, hvad det er. Ah, bone meal. Højst sandsynligt. Nå, jeg har der en på mig her. Lad os se, hvis vi tager den sammen med det. Eller omvendt. Eller ved siden af. jeg ved det ikke. Okay. Jeg er tilbage lige om lidt. Det er jeg lige nødt til at finde ud af, fordi det har jeg ikke lige noget godt bud på, hvordan man gør.
Så kan I rigtig sidde derude og tænke, kæft en idiot, det ved han ikke engang. Og så må jeg jo bare svare til det, ja, det er du helt ret i, jeg aner ikke, hvordan man gør, men det har jeg tænkt mig at finde ud af. Og så er alien blevet klogere, alien er blevet klogere, det skulle man ikke tro, men det er rent faktisk sket. Og jeg skal lige have en saks, og hvad skulle jeg mere have? Lad mig se en gang. Der var lige min telefon, der brummede, så nu bliver jeg lige så lidt rundt på gulvet. Men lad mig se en gang, hvad var det, jeg skulle have noget og breede nogle form her. Jeg mener nok, det er det her. Yes. Men, lad os komme over en gang. Jeg skulle bare placere den der og dem her. Sådan. Så er der simpelthen brun uld. Og hvis jeg lige tager noget... Yes, jeg har også noget brun klæ. Fantastisk. Det kan vi godt lide, Så går vi lige ud til nogle forbasser en gang. Og dem kan vi lige klippe en gang. Og så kan jeg... Hvad er det nu, det hedder? Det kan jeg ikke huske, men det finder vi ud af. Jo, nu kan jeg huske det. Vi breeder dem. Og der står en creeper. Fedt. To arrows. Ja, er det nok? Finder vi ud af en. Åh ja, alien redder de små forbasser. Ja. Sådan. Vi gør sådan der. Yes. Det er da bare sødt af min kæreste, hun har sat det her op. Det synes jeg er rigtig, rigtig fint. Det der behøver jeg ikke lige nu. Sådan. Der var noget uld. Og så kan vi lige breede jer en gang. Hvad med dig og dig? I bliver gode venner. Og dig og dig. Yes. Ja, jeg bryder mig ikke rigtig om, at du er så tæt på. Nå, så gør vi sådan her. Så kan vi også bedre gå over til hesteområdet, hvor jeg er i gang. Der går nok heller ikke så mange køer. Skal vi lige breede dem? Det gør vi lige, mens vi er her. Yes. Så min kæreste har slagtet en helvedes masse køer. Ja, så nu logger lige på. Nå, nu skal der slagtes køer, skat. Nu går jeg lige ind og ordner det. Okay. Jamen, så må du gøre det, hvis du synes, at vi skal dræbe nogle køer. Ja, sådan er det. Lad os se en gang her. I kan se, der er begyndt at komme meget mere grønt herover. Og jeg prøver at genskabe naturen så godt som muligt. Men det tager noget tid. Og en helvedes masse jord. Kan vi se, kan jeg skyde hele vejen derover? Vi prøver. Det kunne jeg. Fint. I kan se her, jeg har hestebanen. Men jeg kunne godt tænke mig, at den får nogle andre farver. Og det er sådan, den tutorial, jeg har fulgt. Den har nemlig en rigtig fin hestebane, hvor den blander noget brunt uld og noget klæge og også et eller andet, som jeg ikke lige kan huske. Men det er sådan set lige meget. Det kan være, det bare græs. Så det har jeg tænkt mig at gøre for at få en bane, der minder lidt om den, så den bliver rigtig pæn. Og nu skal vi se en gang her. Nu skal jeg lige vise jer, hvordan den virker. Hopper vi lige op her. Det her, det er start. Det fungerer sådan. Du løber hen over pressureplaten. Så kan du høre den, der siger tik. Det stopper den med lige så snart, vi kommer herhen. Fantastisk. Sådan. Nu er den stoppet, og vi kan gå hen og kigge. 29 redstone er her. Og der er så en lille matematisk formel for, hvordan man regner det ud. Men det gider vi ikke komme ind på, fordi jeg laver simpelthen bare et skilt her. Så står der for eksempel, 29 redstone er lige med så og så mange blocks per meter. Og så kan man se, hvor hurtig hesten er. Så er man fri for at sidde og regne hver gang, når alt bare er regnet på forhånd. Det er simpelthen planen. Yes. Lad os se. Skal vi lige over til en kiste her og smide lidt ting og sager i? Den behøver jeg ikke lige nu. Den. Ja, så er det vist... Den der kan jeg også godt smide ind. Og den der. Jeg skal også finde ud af, hvordan jeg får hestene op. Jeg tænker måske en... Jeg kigger lidt på en hestestige. Horse ladder. Men de designs, jeg har kigget på, de virker ikke mere nu. Så det er jeg selvfølgelig lidt ked af. Men må ikke, vi kan løse det. Ja, det hele det afsnit kommer sådan mere eller mindre til at handle lidt om heste.
hestesjobben her. Og jeg kan se, at vi gør lige sådan her. Yes. Og fordi nu er der rent faktisk plads til, at man også kan komme ud på den her side. Sådan. Så skal vi bare lige have fikset det, så det ser pænt ud. Men I kan se, så kan man ride ud her, og man kan ride ud den anden vej. Ja, så det får jeg lige fikset på. Det er da egentlig meget fin udgang. Det er måske pænere end den anden. Det ved jeg ikke. Det får jeg kigge på. Nu skal vi lige have ordnet det her. Hvad kan vi gøre ved de her? Jeg kunne jo godt tænke mig, at det ser lidt fancy ud. Hvad har jeg tænkt at sære i kisterne? Og sådan noget der. Det er ikke så fancy. Jeg kunne eventuelt blande dark oak og oak. Ja, det tror jeg vi gør. Så vi fjerner den. Yes. Og den. Og den. Og den. Og den. Oh, ja. Så tager vi der. Yes, og jeg fik ikke smadret redstone. Skide godt. Ah, det ser måske bedre ud, hvis det er... Skal vi lige se, om jeg har dem. Hvis det er logs i stedet for, eller hvad det hedder. Der var noget der. Yes, har jeg også nogle af de mørke? Det har jeg ikke, nej. Men det kan vi da hurtigt lige fikse. Løber jeg da bare lige herover og napper dem. Jeg tror, det vil se pænere ud. Så det skal sgu nok blive rigtig godt alle sammen. Det tror jeg. Fordi det er ved at være på tide, at den hesteshop, den skal på benene. Ja, ja. Nå, jeg har også lige andre ting, vi lige kan snakke lidt om. Det er jo sådan, at jeg prøver hele tiden at lave nogle flere serier på min YouTube-kanal. Fordi for mig, der fungerer det rigtig godt at have måske en 4-5 stykker kørende på samme tid. Fordi når jeg så sætter mig ned og optager, så kan jeg optage et afsnit af hver, og så har man i princippet et afsnit til hver dag i ugen, stort set. Eller til de fleste dage i ugen. Og det synes jeg egentlig er rigtig fint. Det ved jeg ikke, hvordan I har det med, så det kan I skrive i kommentarerne. Men indtil videre har vi Matrix-serien, som er den mest populære. Og min singleplayer-serie kører jeg også. Den er ikke lige så populær som Matrix-serien. Men den er stadig sådan forholdsvis populær. Så har jeg min nye Hexit-serie, som egentlig er blevet taget rigtig, rigtig godt imod. Så den kommer selvfølgelig til at fortsætte. Og det er simpelthen fordi, at jeg virkelig gerne vil have, den fortsætter. Sådan her. Ja, vi bliver nødt til at gøre sådan her, og så må jeg ned og rette det bagefter. Lad os se. Men ja, vi har Matrix. Vi har single player, og vi har Hexit, og så har jeg også en Terraria, som jeg kører en gang imellem. Men det bliver primært de andre. Så har jeg et projekt, hvor at jeg vil få en serie op at køre sammen med nogle andre fra Matrix. Og indtil videre har jeg snakket med Kovates. Og han er frisk. Det tror jeg bliver rigtig hyggeligt. Så inden længe vil vi nok finde ud af noget. Med at få det op at køre. Jeg nævner ikke hvad det er, men jeg kan da sige så meget, at det bliver super fedt. Ja, ja. Lad os se her. Det ser da meget godt ud, tror jeg. Spørgsmålet er, om man overhovedet ville kunne se forskel, hvis det havde været en planke. Lad os lige prøve at se det. Så nu sætter den der. Ja, det ville man godt kunne. Ikke super meget, vel? Jeg troede måske, man kunne se den der ring lidt mere. Kan man ikke? Hvad så, hvis det havde været sådan der? Og sådan der? Ja, der er ikke helt så meget kontrast, så det er måske meget godt, vi bruger logs. Yes, vi bruger logs. Super. Og bum bum. Der. Fint, så er de rettet. Så får jeg rettet dem ned den anden side. Og så skal vi have kigget lidt på et design her i midten. Så lige nu går vi ned og retter dem her. Det kan også være, at jeg bare lige går og retter lidt på det her. Og så vender jeg tilbage, når jeg har prøvet at lave en lille smule design her.
Ved du hvad, det tror jeg gør. Så jeg får lige rettet det der og lavet en lille smule her, og så kommer jeg tilbage. Og jeg har fået ændret lidt af det her. Jeg har fået sat en kant rundt på her i siderne. Fået lagt en anden farve her i starten. I ser, jeg har fået lagt den her med, hvad det hedder, stone bricks. Det synes jeg egentlig, det kan jeg sgu meget godt lide. Hernede er jeg gået lidt i gang med at eksperimentere med, hvordan det kunne se ud. Vi kan se, at vi kunne gøre sådan her. Og så lige sådan der. Jeg ved ikke helt, hvad jeg synes om den der farve, men nu prøver vi lige også lidt frem her. Og det er jo ikke noget, der ikke kan ændres, så heldigvis da. Lad os se med lidt der. Lidt uld. Og sådan der. Måske lidt af det her. Ja. Nej, jeg ved ikke helt med den farve der. Så er det måske i virkeligheden pænere med bare med noget normal jord her. Det tror jeg. Så vi fjerner det der. Og sætter noget normal jord ind. Ja. Der og der. Så skal der bare noget græs på og sådan lidt. Så tror jeg, det bliver rigtig pænt. Ja. Det vælger jeg at håbe på i hvert fald. Og bliver det ikke pænt? Ja, så må vi lave det om. Lad os se. Vi giver lidt uld der. Lidt der. Sådan der. Vælger at lade lidt græs være der. Og der kan vi fjerne her. Ja. Nu prøver jeg bare lige at lade noget af græsset blive her for at se, hvordan det kunne se ud. Lad os se sådan. Ja. Okay, lad os se her. Sætter lidt uld her. Der lader vi være jord. Her kunne jeg sætte sådan en clay. Det samme her. Og et stykke uld der. Der. Måske lige frem her. Noget clay her. Der. Væk med den. Og vi kan sætte lidt uld her. Måske også noget uld her. Ja. Ja, det får sådan et sjovt mønster her. Det gør måske ikke så meget. Det skal nok blive godt. Det vigtigste er jo sådan set bare, at man kan se banen, og der er en lille smule spil i det. Lad os se. Der må gerne være græs. Vi lad os se. Bum, bum. Sådan der måske. Er det for meget? Så vi gør sådan der. Og så sætter vi clay her. Og der. Stykke uld. Og nu har jeg selvfølgelig ikke mere uld på mig. Lad os se, jeg har da i hvert fald 3 stykker der. Det kan jeg da lave om. Og jeg ved ikke, om jeg kan lave det der om. Nej, det kan jeg ikke. Satans, det var jo light grey sheep, jeg havde. Spørgsmålet er, om jeg kan gå over til mine får, dem jeg har, og lave dem om. Det kan vi jo lige prøve. Lad os se. Fordi det her, det skal nok blive godt, det tror jeg. Ja. Det vigtigste er, at vi får en fin hestebasebane, hvor vi kan teste deres fart. Ja. Og deroppe er min mobfarm. Jeg tror, at jeg umiddelbart kommer til at ændre designet og lave det langt mere ligesom det, jeg har i min singleplayer, eller det, som kommer i min singleplayer. Det tror jeg. Sådan. Fik jeg lige noget? Hvor meget har jeg? 17 stykker. Sådan. Og så kan vi komme. Undskyld for. Det var sgu ikke med vilje, du. Ja, så står han der og siger. Jeg kunne have breedet dem. Nej. Og hvor kommer jeg hen? Jeg tror, det er lige hernede. Ja, vi breeder. Der. Okay. Vi hopper bare ind til jer. Det var sgu godt, min kæreste lavede det her. Det var sat med fint. Og vi er væk. Sådan.
Mm-hmm. Og så går vi tilbage herover. Ja. Det skal nok blive en rigtig fin bane. Det tror jeg på. Og se, jeg er gået i gang med at genskabe naturen flere steder. Herover blandt andet. Der er sørget for, at den stopper der, floden. Og vi kan lige tage en rundtur her. Skal vi lige tage en hest med? Det gør vi sgu lige. Vi tager lige en hest med her. Kom her, hest. Ja, dygtig hest. Det var slet ikke mig, der sagde noget. Her har jeg både genskabt lidt naturen, de her forhøjninger lidt. Og jeg tror, jeg ender floden der. Ho. Ja. Herover, der skal jeg lige have fjernet de små stykker sten og sådan. Skal jeg lave lidt mere forhøjning her og lidt noget græs på og sådan. Men jeg tror, at det kommer til at blive rigtig, rigtig fint. Det tror jeg. Ja. Yeah. Ja, det skal nok blive godt. Ikke dårligt, nej. Det er rigtig fint. Næste projekt. Det er, at jeg skal have en springbane her, så jeg også kan teste, hvor højt de kan hoppe. Og ja, så er der selvfølgelig den der hesteelevator, jeg har snakket om. Det kan også godt være, at jeg bare rykker hele lortet op og laver breeding grounds heroppe, så jeg er fri for at have en hesteelevator overhovedet. Det kunne selvfølgelig også løse problemet. Oh, ind med dig. Er du inde? Nej. Er du inde nu? Ja. Okay. Hvor satan er de hestebasser der, hva'? Okay. Men jeg får lige lavet lidt mere på den her bane, og så vender jeg tilbage. Og jeg er kommet lidt videre her. Lad os se. Hvis vi sender noget her. Der. Og måske noget græs der. Lidt græs der. Det ser lidt crazy ud. Mhm. Vi kan prøve at teste med en hest for at se, om det virker bedre. Mhm. Jeg henter lige en lille hestebas. Der. Og vi rider der bare ned og tager en lille tur her. Jeg har også smidt lidt glowstone ind. Bare for at se, hvordan det virker. Jeg tror om aftenen vil det virke rigtig fint. Kan vi se. 20 redstone. Skal vi se, om vi kan slå den. Mhm. Hvis jeg nu spurgte fra start af. Sådan. Skal vi se, om vi kan slå 20. Kom så. Kom så, hest. Dan. Jeg gætter på 19. Nå. 21. Jeg var rent faktisk langsommere. Okay. Jamen, sådan kan det gå. Men i hvert fald. Det her er banen. Og lige så snart det udenom også bliver pyntet lidt op. Så kan det være, at det rent faktisk ser udmærket ud. Jeg ved ikke helt, hvad jeg synes om det her. Men jeg lader det være for nu. Sådan bliver det i hvert fald. Og jeg hopper lige af. Og du kan stå der, lille ven. Ja, rigtig flot. Rigtig flot. Men den her virker. Jeg skal også have bygget, som jeg snakkede om før, noget hestehøjde-test. En bane, hvor man kan teste, hvor højt den kan hoppe. Og det ved jeg ikke lige, om jeg gør lige nu. Det kan godt være. Jeg skal lige tænke mig lidt om, skulle man gøre det? Hvad kunne man lave det ud af, så det så pænt ud? Nogle høballer måske, har jeg nogle høballer? Høballer med en, med, ja, jeg har fire. Det er jo ikke mange. Hvor meget det tager til en høbal? Er det 9? Ja. Jeg lige lave en mere. Sådan. 6 høballer. Det er jo ikke meget. Det højeste en hest kan hoppe, det er jo, hvad er det, 4,5 eller sådan noget. Det tror jeg. Har nogen dernede, men jeg tror ikke, de virker mere. Okay, 4,5. Ja, det skal jeg lige have det set op på, og lige finde ud af, hvor jeg kan lægge det. Måske bliver det bare her, måske bliver det herover. Det finder jeg lige ud af. Jeg er lige over for at finde nogle materialer til de der hestehoppe-ting. Og nu er jeg nået til der, hvor der er så mange kyllinger i
farmen, at det påvirker lyden. Prøv at se. Nu lyder det fint. Ja. Men hvis vi går ind i lyden her, skruer lidt op for... Lad os bare sætte den på 10. Det burde være nok. Nu sat den på 10. Prøv at lytte til kisten. Kan jeg høre, det siger bare... Bup. Og det samme med den. Den kan ikke sige hele lyden, fordi den der klik-klik-klik-klik-lyd, den simpelthen går ind og blokerer. Det er simpelthen, fordi der er så mange kyllinger i. Det er helt vildt. Nå, men jeg lader den bare være på overfærd. Friendly creatures thing. Lad os se. Hvad kan vi bygge de der hestehop-ting ud af? Jeg kunne godt tænke mig at bruge høballer. I hvert fald. Men jeg ved ikke, hvor meget jeg har af... Hvad er det nu, det hedder? Wheat. Hvede. Så vi må ud og kigge en gang. Om jeg kan få nok til det. Eller hvordan og hvorledes. Jeg kan høre, at der gemmer sig en zombie i en af mine vægge her. Det er jeg lidt ligeglad med. Han kan da stå derinde og hygge sig. Og jeg kan se, at min kæreste har været på spil. Og se, så er der bare lyserød og lilla får. Eller lyserød og pink får. Ja. Oha. Og der er ikke så mange afgrøder. Jeg kan se, hun må have brugt dem til at breede med. Ja, det er der ikke noget at gøre ved. Jeg må tage de høballer, jeg har lige nu. Prøve at lave noget ud af det. Der er ikke nogen grund til at gå ind der. Og jeg har også nogle andre blocks på mig. Okay, så vi skal nok kunne i hvert fald lave en prototyp til nogle hop. Og det er sådan, jeg har stadig ikke lige fået læst op på, hvor højt det er, de kan hoppe, men det kan jeg lige få gjort. Jeg ved ikke, om jeg når at gøre det, inden vi slutter afsnittet af, men det finder jeg det ud af. Lad os se. Hvis det her nu bare er den, de skal hoppe over, så kan der ligesom være sådan nogle stolper her. Nu prøver vi bare at lave en her. Bum, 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 bum. Jeg skal lige have et lille stykke jord, så jeg kan gå op her. Lad os bare sige, at jeg vil have, at den skal være sådan der, og den skal være... Jeg ved ikke rigtig, hvad jeg synes om det. Det ser måske ikke sådan helt super fedt ud. Nej. Det gør det nok ikke. Så er der muligheden, at jeg kan... Hvis jeg fjerner det her. Dem der. Okay, lad os se. Jeg har noget hegn her. Og hvis jeg lader den gå op der. Og den går op der. Ja. Men det kommer nok ikke til at fungere med hegn. Og har jeg noget glas? Det kunne være, det så fedt ud med en kombination af glas og eventuelt iron bars. Man ved aldrig. Så lad os se. Vi tager det der. Ja. Og iron bars. Lad os se. Okay. Og ja, det ser jo ikke lige frem fancy ud, men hvis jeg gør sådan der måske. Kan jeg placere en der? Nej. Ja, det er jo noget værre lort. Okay. Åh, ja, hvad kan jeg gøre? Måske skal det ikke være de der, nej. Lad os prøve med det her. Nej, så det godt ud med Darkwood. Jeg kan ikke helt bestemme mig, for om jeg synes, det så godt ud. Hvis jeg nu gør sådan der. Jeg ved sgu ikke helt. Det ser også mærkeligt ud, synes jeg. Det er sgu ikke nemt, det her. Nå. Ja, hvad fanden gør jeg her? Lad os prøve at se, hvordan det ser ud, når vi kommer fra hest. Nu henter vi lige hesten her.
Lad os nappe dig, din søde lille hestebasse. Og vi kommer her. Ja, det ser sgu ikke godt ud. Men han kan da hoppe over to i hvert fald. Muligvis tre. Ja, det kan godt være, at han ikke er så god her med. Ja, han kan hoppe over to i hvert fald. Ja, det ved jeg sgu ikke lige. Det synes jeg ikke lige så godt om, det der. Hvad med, hvordan fanden kom jeg ind her? Det skal jeg lige have kigget op på, fordi jeg kom ind i et hulrum her. Det skal der fyldes op, det her så. Det er ikke skide godt. For satan er det ikke godt. Nå, jeg prøver lige endnu en gang at tænke lidt over noget design, og så kommer jeg tilbage. Okay, jeg har lavet en, som jeg egentlig synes er ganske udmærket her. Hvis jeg lige får ændret noget af jorden der, så tror jeg, det bliver ganske fint. Ja, det synes jeg. Jeg synes ikke, den her den er helt dum. Den kan jeg sgu egentlig meget godt lide. Ja. Så er spørgsmålet, om man skal lave sådan en fancy hop, der kan justeres, så den virker til alle højder. Altså noget redstone-tingeltang, der gør, at du kan hæve eller sænke niveauet. Men jeg kunne selvfølgelig også bare bygge nogle forskellige rundt her, som man kunne ride rundt på. Det kan jeg jo tænke lidt over. Indtil videre kan vi jo teste ham her. Og se, hvor højt han kan hoppe. Nå, jeg har jord på mig. Bum. Ja, flot el. Så kan vi se, om han er en træer. Ja, lad os prøve at se. Det tror jeg ikke, han er. Jeg har nogen, der kan hoppe 3 eller 4 dernede, men jeg tror ikke, ham er, han kan. Nej, det kan han ikke. Han er en toer. Han er ikke nogen særlig god hest. Han er ikke specielt hurtig, og han kan ikke hoppe specielt højt. Men han er sød. Han vil gerne hjælpe med at teste. Så det skal han da have lov til. Han er en rigtig fin hest. Ja. Okay. Jeg tror, det bliver sådan der. Måske mixer jeg det her op med et eller andet. Ja. Det vil jeg ikke lide, men umiddelbart så kan jeg meget godt lide det her. Der kommer lidt fliser på, eller et eller andet. Det finder vi ud af. Hvordan det bedst skal gøres. Jeg tror, det bliver det design i hvert fald. Jeg synes, det ser fint ud. Ja. Ja, ja. Det er ikke sikkert, at vi... ikke igen. Det er altså ikke smart, det her. Hvad nu, hvis jeg gør? Der. Skal vi passe på, at jeg ikke lukker for redstone. Sådan. Og så kan vi lige få det der... Og den der, yes. Og hesten, den er nok herover. Eller står den derinde? Sidst tak den af. Nå, jamen, bliv du bare derinde, lille ven. Det må du gerne. Fantastisk. Åh, ja. Nå, men det her design, det kan jeg jo gå og lege lidt med. Det samme med resten af det her. Så jeg håber, I nød det her afsnit, som stod i hestens tegn. Vi har i hvert fald fået peppet det lidt op her. Det er blevet lidt bedre. Det er stadig ikke åbningsklart, men vi kommer nærmere. Vi kan i hvert fald teste, hvor hurtigt hestene er. Og så snart jeg lige får sat en tavle op med hestetider, eller hvordan man omregner redstone, så tror jeg, det bliver rigtig fint. Og når jeg får sat de der bomme op, hestehop-ting op, så bliver det rigtig fint. Yes, men lad det være ordene for den her gang. Vi ses. Næste gang må vi finde på noget rigtig sjovt at lave også. Så pas på selv ind til næste gang, og vi ses. Hej!